Velkommen til Borum her vest for Aarhus. Her ligger et af de mest berømte monumenter fra bronzealderen i Danmark, den store gravhøj Eshøj. Højen ligger her på et markant højdedrag i landskabet omkring 100 meter over havet, og har ligget her som en del af en større gravhøjsgruppe på omkring en 30-40 høje fra bronzealderen. Mange er nok ikke klar over, hvordan sådan en gravhøj den er bygget op. Men byggematerialet det er faktisk græstørv. Og græstørvene de er simpelthen skrællet af over et stort område rundt om de steder, hvor højene blev bygget. Og er så brugt som byggematerialer nærmest som klodser med vækstsiden nedad. Det var et stort fælles projekt at bygge sådan en høj, fordi der er simpelthen skulle 100.000 vis af græstørv til. Så der har simpelthen været flere bebyggelser, som har mødtes, når der skulle bygges en gravhøj. Og så har man altså haft formentlig ansvaret for hver sin del af højen i opbygningen. Borum Eshøj var oprindeligt en meget stor gravhøj på omkring 8 meter i højden og over 30 meter i diameter. Nu er der kun en mindre rest tilbage, og det er på grund af fundhistorien. Fordi der sker det, at i foråret 1871, der bliver der taget jord af Eshøj for at forbedre markerne her rundt omkring. Og her i østsiden af gravhøjen, der kom der faktisk en kiste frem, som viste sig at indeholde en meget velbevaret kvindegrav. Det førte så til, at Nationalmuseet nogle år senere, i 1875, indledte en egentlig udgravning af Eshøj, hvor man fandt 2 andre begravelser. Det unikke ved gravene fra Eshøj, det er deres fuldstændig velbevarede tilstand. Og svaret på den skal faktisk findes i den måde, højen er bygget på. Her er det ikke bare græstørv, men her har man faktisk inden omkring selve kisterne haft våde græstørv. Og det har simpelthen skabt et meget iltfattigt miljø, som sammen med en uigennemtrængelig jernkappe, der hurtigt har dannet sig, har sat forrådelsen i stå. Og her på Moesgaard Museum har vi bygget en model af Eshøj op, hvor kisterne ligger som i et gravkammer. De 3 personer i Borum Eshøj, de døde for mere end 3.300 år siden. Det er nærliggende at tænke sig, at de 3 personer de var i familie med hinanden. Det ved vi faktisk ikke, men til gengæld så ved vi, at de er gravlagt inden for en ret kort tidsramme. Først døde den gamle mand. Han er gravlagt kun iført sin dragt og svøbt i en kohud, og altså uden gravgaver, som de andre har fået med sig. Til gengæld har han fået den mest prominente placering centralt i gravhøjen. Der er stor omsorg i den måde, de her personer er gravlagt på. Kom ud på Moesgaard Museum og oplev de her enestående begravelser. Og tag også gerne ud i landskabet og se den fantastiske gravhøj, der bevarede de her skeletter i mere end 3.000 år.